Vil du derude spille sammen med mig og Mikkel inde i Minecraft eller jeres venner? Så se lige med her. Vi har nemlig lige åbnet en ny Skyblock Minecraft server inde på vores server Minecraft, som I altså kan joine med IP'en minecraft.dk. Så kan I bare logge ind og spille sammen med os og jeres venner. Det her det er simpelthen vores nye server, og vi glæder os mega meget til at møde jer herinde. Se, nu går jeg lige herind, og der er allerede nogen online nu. Så kom ind og spil sammen med os. EP'en står nede i beskrivelsen. Vi ses herinde. Hvad ville I sige til, hvis jeg kunne fange Gurli Gris? Altså, hvad tror I, der vil ske, hvis jeg fanger Gurli Gris? Wow. Altså, okay, I kan lige se i baggrunden der. Der er Gurli Gris hemmelige base fra en anden video, jeg har lavet. Og så tænkte jeg ligesom, jeg fik en god idé. Det var faktisk en af jer derude, der skrev, at jeg skulle prøve at fange Gurli Gris. Så det tænkte jeg, at jeg ville prøve i den her video. Halløj, kanin. Nej, I er to. Hvad laver I op i træerne? Altså, I ved vel godt, at I hører til nede på jorden, ikke? Så, lille guttermand. Nej! Det må du undskylde, kammerat. Vi skal altså prøve at se, om vi ikke godt kan fange Gurli Gris. Og nu skal I altså lige hurtigt prøve at se herover, fordi... Jeg tror, og nu skal vi måske være lidt stille. Jeg tror, at Gurli Gris er herinde lige nu. Okay, Gurli Gris var der. Gurli Gris var der. Kan vi læse? Okay. Det var i hvert tilfælde Gurli Gris, der var derinde. Okay, og vi skal finde ud af en måde, hvorpå vi kan fange Gurli Gris. Og lave Gurli Gris til vores slave. Vi har ikke rigtig de ting på os, vi skal bruge, så vi går altså i game mode kreativ, eller game mode 1. Fordi så har vi alle de ting, vi skal bruge. Og vi skal i hvert tilfælde bruge noget hegn. Og det skal ikke bare være noget træhegn, som Gurli Gris kan gnave i stykker. Nikke nej. Vi skal altså bruge noget stenhegn. Noget, der kan holde til noget. Så vi bruger det der. Og så starter vi altså ud med at lægge en fælde her. Vi skal altså få Gurli Gris til at gå et sted hen, som... Nej, jeg har en idé. Hvis vi laver hegn, så er det jo totalt... Altså, så kan Gurli Gris jo se, at der er noget skummelt ved det her. Fordi der var jo ikke hegn før. Men hvis det er, at vi bruger noget i Minecraft, der hedder barriere... Så hvis jeg lige gør sådan her... Prøv at se, dem her. Det er altså blocks, man ikke kan se. Prøv at se nu. Prøv at se, 3, 2, 1, go! Så forsvinder de, så kan man ikke se dem, men man kan altså ikke gå ind i dem. Så hvis det er, at jeg placerer dem sådan her, så kan Gurli Gris ikke se, at der er hegn, men Gurli Gris kan kun gå den her vej. Er det ikke smart? Okay, det tænkte jeg i hvert fald var meget smart. Okay, sådan der. Ej, hvor jeg glæder mig til at se, om det lykkes den her plan. Og ved I, hvad vi så skal gøre? Så sælger vi Gurli Gris og bliver stinkende rige og køber et kæmpe hus og en fed bil. Hov, vi skal lige fjerne noget af det her. Så det, okay. I kan eventuelt skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, jeg skal gøre, når jeg har fanget Gurli Gris. Det kunne da være meget fedt. Okay, jeg skal altså også lige hurtigt gøre sådan der, fordi ellers så kan Gurli Gris hoppe op der. Super. Okay, det næste vi gør, det er, at vi skal fortsætte hernede af. Så det gør jeg lige hurtigt. Hov, sådan der. Og sådan der. Så har vi i hvert fald fået bygget en mega lang gang, som fører over til noget herover, hvor jeg tænker, at vi lukker af lige her. Hov, sådan der. Og det, som vi så gør nu... Nu kommer jeg til at hugge noget. Sådan der. Det, som vi så gør nu, det er, at vi skal altså have... noget redstone-system, som gør, at Gurli Gris altså falder ned i et hul. Og nu forsvandt bloksene. Så det vil sige, at vi skal have bygget... det var ikke der. Sådan der. Vi skal altså have bygget et hul her. Hvor at Gurli Gris altså falder helt ned under jorden her. Sådan der. Og der skal der være noget vand, det er helt sikkert. Og det skal gerne være flere lag. Sådan der. Super. Fordi heroppe, der laver vi simpelthen... Okay. Jamen, happy new years. Vi gør det sådan her. Bingo, det ændrede sig godt nok hurtigt. Okay, det som vi så gør nu, det er, at vi
gøre sådan her. Jeg ved faktisk ikke, om det rigtigt fungerer. Vi placerer en, jeg tror det er en sticky. Er det en sticky, som vi så skal bruge? Ah, jeg ved det ikke rigtigt. Er det det? Så hvis det er, at jeg gør sådan, nej, hvis det er, at jeg gør sådan der, så ryger den her. Okay, yes, jeg tror det er sådan her. Eller hvad? Nej. Ej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Vi gør altså bare sådan her. Så placerer vi en TNT her. Er det ikke sådan, man gør? Og så en sand der. Og sådan en der. Men så dør Gurli Gris jo. Og det er jo ikke så godt, kan man sige. Men så må vi jo bare sørge for at skynde os at fange Gurli Gris, før det er for sent. Eller hvad? Jeg ved det ikke rigtigt. Det får vi altså at se. Okay, jeg har fundet ud af det nu. Ej, der er et får, der er der. Det kan være, vi kan bruge dig som forsøgskanin. Ej, prøv lige at høre får. Eller prøv lige at høre jer, der ser med. Prøv at se her. Jeg har fået uddybet det lidt, så at hvis vi lige prøver at sætte en gris der, så prøv at se, hvad der sker nu. Så ryger jeg den helt derned, eksploderer under grisen. Grisen, eller Gurli Gris, er så her. Og så skubber vi Gurli Gris herned. Og så har vi simpelthen fanget Gurli Gris! Hvad? Hvad? Hallo? Nå, men så tænkte jeg, at vi hernede faktisk kunne lave et lille... Nu gør jeg lige sådan her. Et lille sted til Gurli Gris, hvor at... hvis jeg grisen lige vil... sådan her, prøv at tjekke det her ud. Så er det her ligesom et lille sted. Så skal vi bare lige have gjort det lidt fint og så videre, fordi vi skal, altså vi skal ikke, vi skal ikke være onde mod Gurli Gris. Det skal vi ikke. Okay, så gør vi lige sådan her, sætter et par fakler hister her. Halløj, grisebasse. Okay, du er altså bare forsøgskanin. Sorry. Ej, hvor er jeg dårlig til. Oh nej. Okay, så sætter vi også lige der. Okay. Ej, hvor bliver det bare... Hov, nej, hvad laver jeg? Hvor bliver det bare lækkert, det her? Og sådan her, så er der i hvert fald to bloks rundt, hele vejen rundt. Okay. Så det, som vi så næste gang gør, det er, at vi gør sådan her. Hov, nej, hvad laver jeg? Nej, det gør vi ikke. Det skal egentlig bare lige være sådan her. Super. Så ryger TNT'en altså hernede. Og så... så skal vi altså have lavet en lille base hernede, fordi nu er Gurli Gris jo fanget fra sin hemmelige base. Så nu gør jeg altså lige hurtigt noget her. Jeg gør lige hurtigt sådan her. Så tror jeg det er, jeps, sådan her. Så sætter jeg en fakkel der, jeg sætter en fakkel der og der. Og hvad laver jeg herovre? Det skal også bare lige være sådan her. Sådan der. Så er der også en fakkel der. Så skal vi have sat... en kiste der. Sådan der, så er der simpelthen kister hernede. Og nu tænker jeg bare, at vi skal prøve at se, om vi kan lokke Gurli Gris herned. Jeg ved i hvert fald, at Gurli Gris rigtig, rigtig godt kan lide dem her. Nu skal jeg lige prøve. Ah! Det er jeg i hvert fald i Gurli Gris base her. Hvis vi lige kan prøve at gå herom. Jeg håber ikke Gurli Gris. Okay, der var i hvert fald ja, det er nemlig lyserøde blomster Gurli Gris godt kan lide. Hvis I kan se dem. Okay, jeg gør lige hurtigt sådan der igen. Okay, super. Så nu tager vi altså de lyserøde blomster vi nu kan, og så sætter vi dem sådan her. Prøv at se. Sådan der, jeps. Så sætter vi dem her. Vi sætter en der og der og der og der og der og der. Okay. Og sidst men ikke mindst, så smider vi en masse blomster der. Og så skal vi altså også lige have gjort den her klar. Hvis vi lige prøver at kigge her. Okay. Er vi klar til at Gurli Gris hopper i fælden lige om lidt? Det håber jeg i hvert fald I er. Sådan der. Okay. Så når Gurli Gris går hen på den der, så falder Gurli Gris ned. Okay, er vi klar til at åbne op for Gurli Gris? Så! Nu kan Gurli Gris komme ud. Åh gud. Det bliver spændende nu. Okay, det kan være, at jeg skal finde ud af noget her. Hvis jeg gør sådan her, og så invisibility potion. Hvis jeg splasher det på mig selv, så prøv at se, hvad der sker nu. Så er jeg helt væk.
så kan jeg altså skubbe Gurli Gris, uden at Gurli Gris kan se mig. Jeg må bare ikke lige snakke imens. Okay. Okay, så. Så. Sådan. Sådan. Okay. Så Gurli Gris. Hjælp, hvad sker der? Hallo, hvem rykker Jeps, okay. på mig? Hvad er det, der sker? Sådan her. Okay. Okay. Så Gurli Gris. Ej, hvad? Hvad har jeg lavet der? Okay. Yes! Gurli Gris er på vej! Gurli Gris har fundet den første blomst! Så, Gurli Gris, så må du faktisk gerne lige gå... Hallo? Men nej, hvad laver så, I? Yes! Kom så, Gurli! Det kan godt være, der står et får i vejen. Jeg gør bare lige fåret usynligt. Sådan her. Så kan du godt komme. Okay, jeg ved, hvad vi gør. Hvor er fåret? Grise tiltrækkes nemlig af gulerødder. Så hvis det er, at jeg lige kunne gøre sådan her... Så, yes! Gulerødder! Håber godt, vi får Gurli Gris med os! Ja, gulerød. Kom så, Gurli. Ah, det er det får der. Okay, så, så. Ej, jeg gør det lige hurtigt til dag. Sådan her. Nej, Gurli. Nej! Det kan jeg love dig for, Gurli. Vi ser en barrikære fra der. Okay, vi har fået Gurli Gris så langt her indtil videre. Og jeg er altså stadig usynlig. Jeg har 2 minutter til, før at min usynlighedsposition ikke virker mere. Så nu skal vi altså skynde os. Hallo, hvem gør det her mod mig? Kan jeg godt. Hvad laver I? Så der, okay. Så er vi der næsten. Vi er der næsten. Hjælp! Oh my god. Gurli Gris bliver fanget nu. Hjælp! 3, 2, 1, hvad sker der? Yes! Ah! Oh my god. Vi gør det. Sådan der, yes! Oh my god, vi fik fanget Gurli Gris. Jeg kan afsløre min hemmelige salg nu. Var Gurli Gris, så fik du den der, var. Er det dig, Emil, din klaphat? Jamen, jeg ved det godt, Gurli, men altså nu, jeg synes bare lige, at det kunne være sjovt at kidnappe dig og fange dig. Nej! Så nu vil jeg gerne have, at alle jer, der ser med derude, I skal skrive en kommentar med, hvad jeg skal gøre med Gurli Gris. Nej, du skal ikke forsøge at flygte. Ved du, hvad jeg gør, Gurli? Jeg lukker af for vandet nu. Nej, hvad laver så, du? Så, Gurli, så er der ingen, der kan komme op eller ned nu. Så er vi fanget. Nu er du bare dum. Vent. Så er vi fanget. Jeg er også fanget nu. Hey, du skal ikke grine. Jo, jeg gør. Okay, Gurli, vi skal altså finde ud af, hvordan vi kommer ud her. Eller jeg skal ud herfra. Jeg skal altså også ud. det tror jeg, at Gurli Gris har set det der. Set hvad? Nå, men skriv, hvad jeg skal gøre ved Gurli Gris. Om jeg skal sælge Gurli Gris, eller hvad jeg skal. Og så håber jeg virkelig, at vi ses inde på mig og Mikkels Minecraft-server, hvor I kan spille sammen med os og jeres venner. Oh. Vi har nemlig lige åbnet en ny Minecraft-server, som hedder Skyblock. Og der kan man en masse ting, som vi så i starten. Så join serveren med IP'en minecraft.dk, som står nede i beskrivelsen. Og så bliver jeg mega glad, hvis I vil like videoen. Woohoo! Og så ses vi i næste video. Hej hej!